her det er et spil, der hedder My Pooping Pigeons. Ja, det ved jeg. Jeg ved ikke, hvordan man siger det, men det var fint. Husk at like, subscribe, for at prøve at lave om 20 abonnenter. Hvad skal man i det her spil? Nej! Okay. Så kan jeg åbne en æg. Hvad er det? Den vender den forkerte vej. Ja. Hvad skal jeg med ham her? Giv mig tekst. Nej, jeg skal ikke give dig noget. Nej, hvad skal du nu? Bare det. Nå, men det er ikke det, jeg skal bruge. Nej. Vi tager lige sådan en der. Og den sætter man der. Ja. Så giver mig nogle penge der. Hey, jeg har råd til en ny. En ny ægge. Hey. Vent, skal man tage den med kryds? Jeg tror den med firkant. Sådan der, nu prøver jeg at tage den med kryds. Hvor er ægget? Ja. Det kan man jo ikke. Nu er jeg begyndt at få mange fugle. Okay. Og den nye en, den giver mig flere penge. Den giver mig også penge. Det er den gode en, jeg kan mærke det. Nu der kommer der. Jeg sagde jo, det var en dårlig en. Okay, nu har jeg tjent mange penge. Og hvad skal jeg så nu? Nå. Det kan også godt være, at jeg skal gøre sammen til sådan en der. 500 æg. Okay. Det her. Okay, jeg kan åbne en æg nu. Hvad får jeg? Jeg fik en. Ja, jeg fik en rolig ting. Hey. Hvordan gør jeg det? Hvad er det her? Jeg kan ikke finde ud af at grave det her hul. Grav. I skal ikke spørge mig om, hvordan man graver i et hul. Men det vil jeg sige meget. Trykkeren spawner ved mig. Hey. Den der har jeg råd til sådan noget. Okay, den her skål i går. Nu vil jeg skrive, hvordan man graver det her hul i kommentarfeltet. Det. Hvorfor er jeg hele tiden så dårlig til det der? Jeg kan ikke finde ud af, hvordan man graver et hul. Okay, så tager jeg skålen her. Og hvad skal jeg så med den? Den siger jo ikke, hvad jeg skal gøre med den. Så det betyder... Har jeg noget at købe? Nej. Hvad sker der? Det var det. Det er sådan, man gør. Nej, jeg har ikke råd. Nå, det har jeg heller ikke råd. Så er jeg gjort. Hey, ej, den er det. Den giver 12. Sådan der. Den der under.
Nu tager jeg de her penge. Og hvad sker der så? Har jeg så råd til den der sødt æg? Nu. Okay. Det her æg, det burde gøre mig virkelig god. Det håber jeg i hvert fald. Hvis det ikke gør mig god, skider jeg synes ikke. Det burde være god. Nu har jeg penge til nye æg. 1000 æg. Tager den ikke. Se her, nu kan jeg også sætte den. Kan man også sætte duerne op? Det kan man. Så er sådan en, du er dårlig. Den der, den er dårlig. Er der nogen, der er dårligere? Nej. Du er den dårlige, du. Skal du lære det? Hvad? Det spawner alle mulige sødt ikke? Men det er sødt en! Det er sindssygt. Den er dårlig. Hvad for en er mere dårlig? Og den der er egentlig dårlig. Så der, nu har jeg ikke de ubrugeligheder her. Hvordan sletter man? Sådan der, nu har jeg selv alle mine ting der. Hey, der er den der sindssyge æg igen. Den gør mig en sindssyg fugle ting. Ja. Og se at de penge, de giver mig. Sådan der. Tager lige det. Og så den. Og så sætter vi lige... Hallo? Den der. Nå kan det åbnes. Der er en strandæg. Jeg kan købe den her. Nej! Den her kan vi ødelægge. Nej, det kan vi overhovedet. Der går med de sindssyge væk. Den er jo sindssyg. Den er også sindssyg. Den er den dårligste, der er der. Nej, det er den der. Hallo. Hvad er den dårligste nu? Det er faktisk den der til 12, den beholder vi. Den her skal jeg sælge. Sådan der. Monies. Hvad laver du? Hvem kan man det? Nu skal jeg hen her. Nu skal jeg placere mit sødsyge æg. Og så er det mine penge. De giver mig ingen penge. Shit! Det er ikke fordi de giver mig nogle penge. Lækker jeg eller hvad? Spil. Nej, wait. Jeg kan ikke tage mine penge.
Det er ret mærkeligt, tror jeg. Så må jeg åbne det her lidt. Nej, hvad sker der nu? Kan den her give mig penge? Nu kan jeg få penge. Åh shit, de giver mange penge nu. Det skulle da fuldstændig sødt. Sådan der. Nu skal jeg over. Okay. Stjæl den her uroligheder. Fordi det var uroligheder. Så. Hvad i alverden? Kan jeg putte min bedste ind? Nu putter jeg bare lige den her ind. Kan man putte dem ind i en maskine? Det kan man. 45.000. Åh nej, shit. Og så giver de ikke penge. Jo, nu giver de penge. 45.000. Jeg tror, det er umuligt for mig at nå på 45.000. Jeg er nok op på 45.000. Men køb der lige en eller æggene der. Der var sprunget en, jeg skulle have. Hvad er deres problem? Det er min. Yes, kan man stjæle? Den skal tegne. Ej, det koster godt nok mange. Det har jeg. Hold da kæft, mand. Det var sgu da sødt. Nu tager jeg lige nogle penge her. Så er der også lige den, når døden jeg havde. Mami, du er klar her. Ja, jeg har også puttet dem i maskinen. Spil. Den er kun 1%. Nej. Jeg har lige spildt min bedste. Noget lortet. Jeg har ikke råd til nogen af det der. Nej, der er den igen. Det er mit. Du ser hvor hurtigt man får lige at røde. Du ser, jeg får jo aldrig råd til det der æg. Kan jeg ikke åbne det endnu? Der er en sindssyg her. Så må jeg finde det her af. Hvornår kan man åbne det her æg? Det kan også være, at jeg skal grind lidt. Det ved jeg ikke. Det må jeg lige. Det ved jeg faktisk ikke, måske. Hvad giver det? Hold da. Den er god, mand. Hvad er den dårlig? 24. De er alt for dårlige nu. Væk. Den der lortetjæt, jeg hader den. Den står i vejen. Når man så i stedet for at spille den, så kan jeg putte den ind i maskinen. Så kan jeg putte den ind i skamermaskinen. Det er sådan en, der sælger. Det er en sælgemaskine, så behøver man ikke gå derover. Så kan man bare putte dem ind i maskinen. Hey, der er gear. Der er en syg. Ej, hvad sker der nu? Hold da. Ej. Der. Nej, jeg har 2 af dem nu. Jeg vil sælge det. Hvad
this. Det kan du altså godt. Det gider åbenbart ikke selv. Hvor er mit fugle? Hvad er der lige sket ved dem der? Der er et sort hul der. Hvad er det der for noget skrald? Ubrugelighed. Søger vi det. Er der være? Det der var bare mest irriterende nogensinde, det der. Hvad skulle det til for? Hvad skal du lære det, hva'? Altså. Det er jo, de ikke kan få det. Aha. Nu kan de ikke nå få dem. Nu forsvandt. Nu skal bare lade være med at slå mig. Kom her. Ja. Og sætter man lige trap. Skal du lære? Skal jeg lige ind og hænge? Der var også noget invisibilitet. Der er intet, der er stok. Kedelig midt altså. Der er miner helt mere. Hvad sker der? Eller gå nu væk. Nu tager de den her. Jeg skal ikke gå og have mere inde med mig. Okay, ved du hvad den der? Hun er også sund. Nu går jeg også stjæle fra hende. Så går hun i min toilet. Hvor er hendes base? Det var da godt nok lidt synd. Ja. Jamen, okay. Det var alt for den her video. Så ses bare til næste video. Hej hej!